så er vi tilbage med en ny video, hvor vi skal taste de her ting. Ja. Hvad skal vi starte med? Hvad starter vi med? Skal vi starte med det her? Jelly Coca-Cola. Vi starter med den her. Jeg tænkte nok, det var den. Ja. Ja. Og man åbner den, hvor den er sådan squeezy. Alitura. Nej, tag det. Nå, det er den der. Den skal vi suge. Okay, hallo. På den måde. Og så har vi åbnet den. Lad os se. Hvad er det der? Okay. Og vi skal starte? Ja. Lugter meget cola. Det er fucking klamt. Jeg kan ikke få noget. Pres. Får masser. Der er sådan klumper i og sådan noget. Nej. Ej. Chat, ikke køb det her. Fuck, det smager godt. Hvad giver vi en rating? 10 ud af 10. 2 ud af 10. 2 ud af 10. 10 ud af 10. Jeg skal. Ja. Næste. Tag den væk, bro. Okay. Næste item. Det er den her. Så vælger vi. Okay, vi tager en hver. Ja, vi tager en hver. Jeg tager den her. Jeg tager den hvid. Den er der. Ja. Gul. Nej, det er melon nok. Hello. Så har vi dem her. Skal vi... Ja, Alle jeg sammen tænker, klar? jeg starter. Det blev ikke lige så godt. Vi prøver på samme tid. 3, 2, 2, 1. Hvad smager din af? Jeg Vi skal lige prøve hinandens. Okay, den er god. Hvem vil have min? Et ud af 10. Ja, på stund. Jeg skal også have noget. Jeg har ikke smagt den endnu. Du starter. Nej. Det lægger vi lige væk. 10. 3. 2. 3. 10. 1. 3. Minus. Altså 3, 4. 1. Så har vi den her. Det er en guldfisk. Det er en guldfisk. Lad mig lige. Så har vi den her. En guldfisk. Ja. Lad os starte. Okay, du prøver at tage en bid. Okay. Så prøver vi. Det smager ikke så meget. Altså, det er sådan helt... Vi har lige... 0. 5. Vi har aldrig åbnet den. Vi har aldrig åbnet den. Fuck, det er klamt. Den her har vi bare aldrig Okay, åbnet. nu går vi til det sidste. Og nok også det bedste. Vi har Blåbær-tyggegummi. tyggegummi. Lige præcis 3 stykker. Nej, Buster. Ikke tag den. Vi har 3 stykker her. Så tager vi lige et. Ja. Øj. Sådan nogle Vær så god. her. 3, 2, 1 nu. De er sådan sure. Ej, jeg kom lige sådan dårligt sådan noget. Nej. Nej. Hvad er det? Jeg synes måske ikke noget ved lavet. Jeg tror ikke rigtig, jeg kan lide det. Kommer du?
Vi skal wait. Yeah. Minus 1 million. 7 ud af 10. 10 ud af 10. Ja, faktisk 8. 8 ud af 10. Ja. Hvad var jeres yndlings? Min, det var... Helt klart tyggegummi. Min, det var den her. Tyggegummi. Tyggegummi. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Ja. 20 likes for en part 2.